God aften alle sammen, og velkommen her til vores lille nytårswebinar herinde ved dyrlæge Mikkelsen. Noget af det, som jeg vil gå igennem for jer i aften, det er, at vi kommer lidt ind på nogle symptomer, sådan, så man kan genkende, hvis ens hund den, bliver bange. Der vil også være lidt omkring management og forebyggelse, og så vil der være nogle øvelser, jeg har udvalgt, man kan lave. Og så vil vi lige slutte af med nogle anbefalinger også. Det første, vi altså lige skal gennemgå, det er nogle af de her sådan helt nogle af de her helt tidlige tegn på frygt, angst og stress. Og det kan være, at man har en hund, som begynder at gå og gabe lidt. Det kan være, at den smasker, at den har lidt sænket kropsholdning, forstørret pupiller. Det kan også være, at den går og slikker sig om munden. Og det er altså rigtig vigtigt, at man genkender nogle af alle de her symptomer, der kan være på, at hunden den er ved at blive stresset eller bange, sådan så at man kan gribe ind. For det er altså ved de helt tidlige tegn, at vi nemmest og hurtigst kan vende situationen til noget positivt, i stedet for at det kan gå hen og eskalere. Nogle af de sådan lidt mere tydelige tegn på frygt, angst og stress, som vi ser ved de her hunde omkring nytår, det kan være, at man har en hund, som ryster eller går og skælver, at den gemmer sig og kryber sammen, at den gør, piver eller hyler. Der er også nogle hunde, som laver flugtforsøg, og så er der jo så også de hunde, som faktisk farer mod nytårskrudtet, og dem kan man nemt misforstå til, at man tænker, at den er ikke bange, den er bare sur på det eller noget, men den har det altså stadigvæk ikke rart. Der kan også være nogle hunde, som simpelthen bare bliver rastløse og vandrer hvileløst rundt. Og så i de lidt mere sjældne tilfælde, så kan der også være nogle hunde, som har sådan fysiologiske reaktioner, hvor den går og savler, eller kaster op, eller har diarré, eller går og tisser indenfor. Og man kan sige, at alle symptomerne er jo meget alvorlige, og især for hunden, som ikke har det særlig rart. Det er også vigtigt at være opmærksom på, at hunden behøver altså ikke at have alle de her symptomer, og det gælder også med de lidt mere milde symptomer, som vi lige gennemgik før. En kan altså sagtens stå alene, og vi skal stadigvæk reagere, hvis hunden den bare har et symptom. Hvis den for eksempel bare gemmer sig, eller hvis den er lidt rastløs, så er det altså stadigvæk rigtig vigtigt at gribe ind. Ved management og forebyggelse, det handler sådan lidt om, hvad kan vi ændre i miljøet for ligesom at mindske eller for at forebygge frygt, angst eller stress ved vores hunde. Og noget af det, som man altså kan gøre, det er, at man kan trække gardinerne for vinduerne, sådan så man ligesom afskærmer for alt det her lys, der kommer udenfor, som også er noget af det, som nogle hunde reagerer på, fordi de har koblet lyset fra nytårskrudtet sammen med lyden. Så det kan man altså med fordel afskærme hunden fra lyset, og måske det også kan dæmpe en lille bitte smule af lyden. Men lad lyset være tændt indenfor, og sæt noget baggrundsstøj på. Det kan være noget musik, noget white noise, eller tv eller radio. Det er bare vigtigt, at man er opmærksom på, at hvis man lader tv'et eller radioen køre, at man ikke lige sætter den på en kanal, hvor det er, at der måske er nogle reklamer, hvor der er noget nytårskrudt eller et eller andet, fordi så giver det ikke rigtig mening mere. Det er også rigtig vigtigt, at man selv bevarer roen, at man viser hunden, at det ikke er farligt. Hundene, de har bare en virkelig god sjette sans, som rigtig hurtigt fornemmer, hvis deres ejer er utrygge, så er de også utrygge, og det vil simpelthen bare forstærke dem i deres nuværende frygt om, at fyrværkeri, det kan være farligt. Man skal aldrig nogensinde straffe eller skælde sin hund ud, hvis det er, at den begynder at reagere på nytårskrudt. Hunden kan ikke gøre for det, og situationen bliver på ingen mulig måde bedre for hunden, og den følelse, som den har inde i, den vil også kunne være værre. Så sørg for at se, om I kan vende det til noget positivt, hvis det er, at jeres hund skulle reagere. Det kan også være en god idé at lave et gemmested til sin hund, og gerne inde i husets indre, hvor det er, at lyden den måske ikke er helt lige så høj, som den er, hvis man laver det i et rum, hvor der er en masse vinduer, eller hvor der er døre, som leder ud til, kan man sige. Og alle de her ting her, som man ligesom kan gøre for at forebygge eller for at mindske
dyrets frygt i forbindelse med omgivelserne. Det er sådan noget, som man ikke kun anbefaler, at man gør nytårsaften, men at man altså også gør dagene op til, og især fra den 27. af, hvor det er, at folk begynder at skyde af, og bor man i et område, hvor det er, at man er så uheldig, at der er nogen, der skyder af alligevel, selvom man ikke må, så vil jeg altså også anbefale, at man gør de her ting ved mørkets frembrud, fra man hører det fra den første dag, simpelthen bare for at forebygge, sådan så at man kan hjælpe sin hund bedst muligt. Et af de sådan hyppigste spørgsmål, som vi møder herinde på klinikken, det er, om man gerne må trøste sin hund. Og at trøste sin hund, det må altså aldrig nogensinde være den primære strategi. Fordi hvad sker der så, hvis man har en hund, der lider af lydangst og har brug for os, hver eneste gang den bliver udsat for lyden? Hvad så den dag eller på det tidspunkt, hvor det er, at hunden bliver udsat for lyden, og vi ikke er der, så risikerer vi faktisk at skabe et helt nyt problem, nemlig at hunden får separationsangst, alene hjemme problemer. Når det så er sagt, så må man selvfølgelig altid være der, og man skal altid være der for sin hund, hvis den har brug for det. Det kan man gøre på mange måder. Man kan sætte sig ned på gulvet til den, man kan tage den op på skødet af en. Man må bare aldrig nogensinde ynke den. Og ynken, det er ligesom at sige, det er også synd for dig, det er farligt det her. Sådan noget skal man undgå, da det vil være med til at forstærke frygten. Så lad endelig hunden søge hen til jer, hvis den har brug for det, og så vær der for den. Men aldrig nogensinde ynk. Og vi mennesker vil rigtig gerne, når vi kan se, at vores dyr de har det svært, så vil vi rigtig gerne være der for dem. Og det er jo en god ting, men det er altså også rigtig vigtigt, at vi respekterer hundens grænser. Så hvis hunden den løber under sofaen, gemmer sig under en seng, skal vi altså aldrig nogensinde tvinge den ud fra sit gemmested, bare fordi at vi gerne vil trøste den. Så er det faktisk bedre at lade den ligge, fordi at det er måske den strategi, og det er måske sådan, så den føler, at den er i kontrol, når den er der, og så har den det faktisk bedre, end hvis vi begynder at hive den ud fra dens gemmested af. Jeg har udvalgt nogle øvelser, som jeg kort vil gennemgå med jer. Øvelserne de kan både bruge til de her hunde, som allerede er bange nytårsaften, men jeg vil altså også anbefale, at man bruger dem til de hunde, som ikke er bange nytårsaften, men simpelthen bare for at forebygge. Vi ved, at lydangst det bliver kun værre med alderen, og nogle hunde de får det faktisk først ret sent. Det er også en rigtig god idé at bruge øvelserne, hvis man gerne vil forebygge, hvis man har en lille hvalp derhjemme eller en ung hund. Så er det altså bare med at komme i gang med de her øvelser her. Det er rigtig godt givet ud. Den første øvelse, det er kontrabetingning. Vi kalder det også for bankager. Formålet med den her øvelse, det er at få et positiv respons, i stedet for et negativt, eller måske, hvis man bruger øvelsen til forebyggelse, så et neutralt grundlag, i forbindelse med, at hunden hører lyden. Kontrabetingning er noget, der tager tid, og det er noget, der kræver rigtig meget tålmodighed fra jer af. Og det kan bruges både som træning, hvor man for eksempel sætter en lydfil på med fyrværkeri eller med skud, men det kan også bruge i akutsituationer. Så hvis I forestiller jer, at I enten går derhjemme, eller I er ude på en gåtur med jeres hund, og så hører I pludselig lyden af et fyrværkeri, eller I hører et bang, så siger I simpelthen bare digtig med en lys, glad stemme, og giver hunden en godbid. Og det skal man simpelthen så bare gøre hver gang, fordi så vil hunden lige så stille begynde at forbinde lyden med nytårskrudt med godbid. Så hunden, den vil faktisk måske også få en strategi, der hedder, at den vil søge jer i stedet for, at den måske vil begynde. Nogle hunde har det med, hvis man er ude at gå, og den hører et brag, at så vil den sådan ligesom fare væk, hvor man her ligesom ser, at hunden den faktisk næsten nogle gange kan blive glad, hvis man har lavet rigtig mange gentagelser, at så vil den søge hen mod sin ejer, fordi den tænker, hov, nu er det tid til at få en godbid, nu hørte jeg et bang. Så bang er altså lige med lækre godbidder. Og på den måde kan vi så ændre hundens følelsesrespons fra noget negativt til positivt. Aktiv og passiv larmøvelserne, det er øvelser, som kan hjælpe til at forebygge og mindske lydsensitivitet. Aktiv larm, det går ud på, at man
selv får hunden til, at hunden aktivt selv laver noget larm og får belønning fra en godbid. Og det kan altså være aktivitetsleje, hvor man har man kan starte med for eksempel en enkelt plastikkop, som man sætter på noget hårdt gulv, noget klinkegulv, et eller andet, som i hvert fald larmer, når hunden så ligesom prøver at vælte den her kop. Og så kan man så lige så stille, måske stable flere kopper op på hinanden. Man kan bruge nogle andre genstande. Det kan være en metalskål, sådan så det ligesom kommer til at sige en masse forskellige lyde, når hunden ligesom vælter det eller arbejder med det for ligesom at få sin godbid. Ved aktiv larm, der har hunden rigtig meget medkontrol og har styr på situationen, i og med at den selv er skyld i larmen, kan man sige, ikke også? Og rigtig mange hunde synes, det er rigtig sjovt og kan godt lide det. Ved passiv larm, der kræver det lidt mere af os. Der belønner man simpelthen hunden for, at den er passiv, mens at vi laver noget larm. Så det kan være, at man sætter sig ned på gulvet med sin hund, og så det kan være en tom dåse, som man sætter sig ned på gulvet med, som man lige så stille bare lige slår mod gulvet. Og så siger man dygtig og giver hunden en godbid. Så kan man ligesom øge sværhedsgraden ved at bruge forskellige genstande. Man kan tabe genstande fra en højere højde fra gulvet af, sådan så larmen den ligesom bliver højere og bliver mere voldsom. Og på den måde kan man så ligesom gøre hunden stærkere i lydelsen helt generelt. Den sidste øvelse, som jeg har valgt til jer, det er lydtræning. Her der giver man sin hund en liggemat, en konge eller et tykkeben. Og hvis man bruger liggemat eller konge, så er det en god idé at bruge noget rigtig lækkert vådfoder. Hvis man gerne vil træne i lidt længere tid, eller man har en hund, som er rigtig hurtig til at få det her mad af, så kan det altså være en fordel lige at smide det i fryseren inden, sådan så at man har mulighed for at kan arbejde med hunden i mere end måske 2 minutter. Det er altid vigtigt, at når vi starter med lydtræning, at man starter med så lav en lyd, at vi næsten ikke kan høre det, sådan så at hunden altså på ingen mulig måde har nogen som helst reaktion. Og så gradvist, så skruer man højere og højere op for lyden. Og det er selvfølgelig vigtigt, at hunden på ikke noget tidspunkt reagerer på, at vi skruer op for lyden, så skal vi altså med det samme skrue ned igen. Og sådan en god tommelfingerregel, det kan være, at hvis hunden den pludselig begynder at spise langsommere, hvis den spiser mere voldsomt, eller hvis den stopper helt op med at spise, så skal vi altså have skruet helt ned for lyden, eller have stoppet det helt. Fordi så er det fordi, at hunden den ligesom bliver presset, også selvom den bliver ved med at spise. Og hvis man søger nogle gode lydfiler, så er der altså nogle rigtig gode nogle, der er lavet, hvis man bare søger ind på YouTube, og man søger på nytårskrudt lydtræning hund, så kommer der altså nogle rigtig gode nogle op, man sagtens kan bruge. Det er vigtigt, at når man så starter op på en ny træningssession, at man så ikke starter på det højeste lydniveau, hvor man måske sluttede sidste gang, men at man går tilbage i træningen, og så starter der. I nogle situationer, så ser vi, at træning det ikke er nok. Og der findes altså forskellige tiltag, som man kan supplere med, hvis man ønsker at forebygge lydangst, men også hvis man ligesom ønsker, at ens hund ikke skal være helt lige så bange. Og for nogle hunde er det en nødvendighed, at de simpelthen får noget ekstra hjælp, bare for at vi overhovedet kan arbejde med hunden. Vi har rigtig gode erfaringer herinde med beroligende kosttilskud. Ved hver enkelt patient, der går vi altid ind og vurderer og tilrettelægger en plan, som passer til den enkeltes behov. Og de fleste, de starter faktisk allerede op på det her beroligende kosttilskud i starten af december. Nogle allerede i november. Det kommer lidt an på, hvor tidligt man også er ude med at pynte op til jul og alt muligt andet. For vi ser altså i december, at der er rigtig mange hundes stressniveau, der stiger. Fordi vi opfører os anderledes, og hjemmen ser anderledes ud, og udenfor er alting anderledes, fordi der er lys, og det er mere mørkt. Og ja, så derfor er det altså bare en virkelig god idé at få startet op i god tid, også for at få den bedste effekt, når vi når til nytår. Når vi så når lidt længere hen, cirka til den 27., så er anbefalingen altid, at man går op i dosis, fordi det er der, det rigtig bliver svært, for det er der, folk de må begynde at skyde af. Og det er selvfølgelig også vigtigt at så sige, at planen for den enkelte patient, den altid afhænger af hundens frygt. Og den handler og selvfølgelig også om, hvor befinder den her hund sig henne, for der er jo stor forskel på en hund, der bor inde i byen, og en hund, der bor ude på landet. Hvad det er, den har brug for, og hvor meget den har brug for.
Og så kigger vi selvfølgelig også altid på hundens tidligere historik, hvad der har virket, og hvad har den oplevet, og hvordan har den reageret, og så lægger vi en plan ud fra det. Nogle gange så skal der bare også mere til end bare træning og kosttilskud i kombination, for at vores dyr de kan komme godt igennem nytåret, uden at være mega bange. Også fordi vi ved jo, at når vores dyr er bange, så påvirker det også os, og så bliver det en ond cirkel. Men der findes altså medicin derude, der er godkendt til lydangst, og der findes forskellige produkter, som jeg ikke vil gå igennem her. Men hvilken medicinsk behandling, som ens hund den skal have, det afhænger, eller det skal altid ske i samråd med ens dyrlæge, som så kan gå ind og vurdere, hvad der ligesom er det rigtige for lige præcis jeres hund. Her til sidst, der vil jeg lige slutte af med nogle gode råd her op til nytår. Og det kan altså være rigtig, rigtig godt at få gjort sin hund mentalt træt, især på nytårsaftens dag. En mentalt træt hund, den vil ikke have den samme, den vil ikke have samme tendens til at reagere lige så voldsomt som en hund, som måske slet ikke er blevet stimuleret, hvis det er, at man bare prøver at afskærme den helt. Men det er altså rigtig vigtigt at få gået måske en god lang tur med hunden inden mørkets frembrud, og lade den bruge både sin næse og sin krop. Det kan også være, at man laver en legeaftale med nogle hunde, som også er noget af det, der kan gøre hundene rigtig trætte. Og så er det en god idé at få gjort nogle aktiveringslege klar. Det kan være fyldte konge, eller ligge i mat, eller godbidder, der er bundet ind i noget håndklæder, eller noget lagen, eller hvad det nu kan være. Det kan også være, at der er nogen, der har nogle snusemåtter derhjemme. De kan også være rigtig gode. Og så sørg for, at din hund den har mulighed for at finde ro, især når det er, at der er gæster, og der er aktivitet i huset, så sørg for, at der stadigvæk er et område, hvor hunden den kan søge hen. Det kan være en rigtig god at give hunden mulighed for at tisse af omkring dronningen, og det er så ikke dronningens nytårstale, det er kongens nytårstale. Ja, det kan være en god idé under kongens nytårstale at komme ud med hunden der, da det er et tidspunkt, hvor der sådan er forholdsvis roligt udenfor. Så det kan være en god idé, at det er den sidste gang, at hunden ligesom får tisset af, inden at der ikke er mere fyrværkeri udenfor. Når vi så når til omkring midnat, så serverer en langvarig tyggeaktivitet, og det kan også være en liggemat igen, hvis det er, at hunden er meget mere modtagelig for det, end at ligge og tygge i noget. Sådan så, at det måske kan distrahere hunden fra de ting, der ligesom sker udenfor. Og hvis at hunden den skulle gå hen og blive utryg, så sørg for at se, om I kan distrahere den. Det kan være med en nem træningsøvelse, nogle lækre godbidder, noget leg med noget yndlingslegetøj, eller tage den op til jer, eller sætte jer ned til den. Hvad der nu end hjælper den til at måske og kan komme okay igennem det. Skulle der være nogen, der sidder derude, der kunne bruge endnu flere gode råd, så har vi masser af dem herinde ved Dyrlæge Mikkelsen, og vi har både noget i papirform, man kan få med, hvis det er, og man er velkommen til at komme ind og få en snak med enten en sygeplejerske eller en dyrlæge. Og så står vi klar til at hjælpe jer alle sammen. Og så vil jeg bare her til sidst ønske jer alle sammen en rigtig glædelig jul og godt nytår, og jeg håber, I alle sammen kommer rigtig godt igennem nytåret, både tobenet og firebenet. Og husk endelig at komme ind og snakke med os, hvis I har brug for nogle gode råd eller noget hjælp, sådan så at vi kan få jer godt igennem nytåret. Det kan altså godt lade sig gøre, selvom at der måske er nogen, der tænker, at det bliver aldrig nogensinde godt. Så findes der mange forskellige muligheder, så kom endelig herind. Og så vil jeg egentlig bare sige tak, fordi at I så med eller lyttede med derude, og så må I have en fortsat god aften. Hej!